Før vi lige starter den her video, folkens, så har jeg voldgode nyheder til jer, fordi det her, det er noget, et projekt, jeg har været i gang med at lave lang tid. Jeg har altid gerne, jeg har haft, som sagt, merchandise, det har jeg stadigvæk, som I kan gå ind og købe i link i beskrivelsen, men jeg har fået nyt merchandise, lidt mere hverdagstøj, noget tøj, jeg faktisk også selv gerne vil gå i, og det er nemlig de her Hype It Up t-shirts, hvor der står Hype It Up, ja tak, og jeg er virkelig fan af det her design. Det er simpelt, det er nice, det er hverdagstøj, det er ikke så meget merchandise, det er mere hverdagstøj, og det er noget, alle kan gå i. Noget, som jeg selv vil komme til at gå i, noget, som min kæreste også kan gå i, og jeg synes virkelig, det her er fedt. Vi har dem både i hvid og sort. Jeg har begrænset antal på lager, fordi jeg vil gerne se efter, om det er noget, folk er interesseret i, og hvis det er noget, som bliver solgt ud hurtigt, så vil jeg selvfølgelig få produceret flere t-shirts. Jeg har gjort det sådan fremadrettet, at der er lidt større størrelser, fremadrettet large og så videre. Det har vi ikke haft på de andre merchandise t-shirts, som jeg har haft, men jeg synes i hvert fald, de er mega fede, og ja, I kan gå ind og købe dem, så støtter I mig, og I får en mega fed t-shirt. Hype It Up, ja tak. Link i beskrivelsen til den, og så vil jeg også lige sige, at jeg er live på Twitch her kl. 14.15. Beskrivelsen Twitch TV slash Maxa33. Jeg håber på at se en masse af jer på min stream. Det bliver fuld content. Velkommen til en ny video, folkens. Jeg håber, I har det rigtig godt. I dag skal videoen lidt handle om de nye skins og hvordan de ser ud. Og jeg hopper selvfølgelig in-game og viser dem frem og så videre. Dem, der er i itemshoppen. Der er lige kommet Skull Trooper og Skull Ranger og ny Axe og så videre. Og Backbling i itemshoppen. Skull Trooper er kommet i en hvid version. Mega fedt, så folk, der allerede havde det her Skull Trooper skin, har egentlig bare fået det hvid. Men det er også i itemshoppen lige nu. Og der er leaget en masse fede skins i den nye patch, der er kommet i dag. Den kom for 20 minutter siden. Og der kommer blandt andet nogle af de her skins. Det her skin har vi allerede. Jeg har det også. Det er kommet i en ny farve, altså en ny mode, ligesom Skull Trooper her. Mega fedt også. Så har vi blandt andet det her skin. Vi har Gold Trooper, som kommer til itemshoppen muligvis. Og det er super fedt. Det er nemlig en lilla version af Gold Trooper. Om det så er de OG, der får den version, det ved jeg ikke. Så har vi det her skin, der også kommer. Vi har det her skin. Vi har det her skin, det har jeg også allerede. Jeg kommer også til at vise det in-game. Så har vi blandt andet det her skin. Vi har det her skin. Der er en masse fede skins, der kommer til itemshoppen. Gold Trooper her, fuldstændig sindssygt. Jeg ved ikke, hvornår Gold Trooper kommer ud. Om det bliver i morgen. Men i hvert fald, det er ikke kommet ud endnu, men det kommer muligvis snart, og der kommer en masse fede Halloween skins, og den her Backbling er kommet til item shoppen. Altså, det er virkelig, virkelig masse fede skins, især den her, den er seriøst også sprød, den er. Jeg ser i hvert fald frem til det der, de axer og raps og så videre. Halloween, sindssygt det der. Men jeg er i hvert fald mega fan af det. Jeg tænker bare, at vi hopper ind i Fortnite, og så vil jeg vise de skins frem. Som I allerede kan se, så har vi allerede Skull Trooper på her. Som sagt, det er i item shoppen her. Og det er altså voldfedt, det er kommet i tre versioner. Vi har Skull Ranger tilbage i itemshoppen. Vi har også sådan et skin her. Og vi har, hvad har vi ellers? En ny dans også. Og prøv lige at overveje den her Backbling her. Den tænker jeg bare, hvis vi skal købe med det samme, den skal vi have på. Altså, den er seriøst sprød. Den passer lige til skint. Og husk, tusind tak til alle dem, der bruger min supporter creator kode Twitch_Maxa33 itemshoppen. Det betyder ekstremt meget for mig, at dem, der støtter mig med at bruge min kode. Og vi har blandt andet den her, som findes i to forskellige former. Jeg synes faktisk helt klart, hvidt er den fedt og bedst. Så har vi en ny bag, eller axe her, som også er mega sprød. Så har vi selve Skull Trooper her. Mega fedt også. Hvad skal lige se efter, om vi lige kan finde de nye skins, der også er kommet i nye former. Vi har Raptor her, som for eksempel, eller faktisk også er kommet i en ny form her. Altså, det er altså også et sprødt skin, det er virkelig, virkelig fedt. Hvad var der ellers? Der var også et andet skin, der faktisk var kommet. Vi har ham her, Brainiac, som også er kommet i sådan en version. Det er altså, den er altså ret sprød, han er ret sprød i den her, det vil jeg sige. Jeg tænker, vi hopper ind i noget solo med det samme. Nå, så skal vi jo se, hvor vi lige skal tage at lande. Jeg ved ikke, om vi skulle tage Slurpee, eller ved du hvad, jeg tænker, vi tager en gang Salty Springs den her gang. Vi tager en gang Salty Springs. Og så krydser jeg fingre på, at vi lige kan flagge det her game her. I hvert fald indtil videre, vi har Skull Trooper her. Mega fed med den Backbling der. Den er altså helt klart de 400 V-bucks værd. Og vi lander jo selvfølgelig i gode gamle Salty. Og prøv lige at overveje, jeg er level 33. Max er 33. Level 33.
200 IQ er det her et win, vi er ude i. Lad os se efter, hvor mange. Okay, det virker til. Jeg ved faktisk ikke engang, om der er nogen, der rigtig kommer til at lande her. Det får vi i hvert fald at se. Vi skal bare ned, dykke ned, have et våben med det samme, og så er vi egentlig Gucci. Det er en sniper derovre. Vi tager lander her. Selve aksen her, den er altså også sprød. Det må jeg skal sige. Vi har en farmers. Sådan en kister. Og minis ty for det. Og en fiskestang. Ah, ellers tak. Jeg tænker lige, vi tager en ære i stedet for. Den er, to be honest, lidt mere fan af. Nå. Det lyder til, at der i hvert fald var nogen heroppe. Der var også en sniper der. Der er en, der blev skudt her. Lidt med ham. Big shield her, nice. Lad os lige få det her big shield hurtigt. Det kunne altså være bedre med en bedre shotgun, når vi snakker om det. Så får vi det jo. Nå, der var i hvert fald nogen herovre omkring, lød det til. Se om vi overhovedet kan finde dem. Okay, det var en bot, det der. Hvad lavede de der, mand? Holy shit. De stod bare op af hinanden. To bots, eller hvad? What the heck? Sådan, okay. Jeg overvejer lidt at rende ned efter den sniper, den kan også godt være ret nice at have. Vi har 3 kills indtil videre, 75 tilbage. Det må være skoldtrooper skin, der gør det. Oh shit. Ej, hvad er min mus? Altså, hvad lavede? Hvad lavede ham der lige? Han havde ikke engang nogen... Okay, han havde en pistol. Det var det eneste. Holy shit, min mus, den... Nogle gange så den begyndte bare at hoppe ud. Altså, det er bare ren bots. Vi har mødt 2-3 bots indtil videre. What is this, man? Det er første gang, jeg har mødt så mange indtil videre. Sådan, det er sjovt, nogle games, så møder man bare flere bots end nogle gange, og så nogle gange møder man bare nogen, der flækker fuldstændig. Men det kan godt være, fordi det er så tidligt, vi spiller lige nu, så er det altid... Åh, min mus igen! Synes, min mus er begyndt, det... Jeg tror, det er, fordi vi spiller så tidligt. Patchen er nærmest lige kommet, og jeg tror ikke rigtig, folk er kommet hjem fra skole og sådan nogle ting. Så jeg tror, det er derfor, min mus på det seneste er begyndt at... Altså, hvad laver folk lige nu? Altså, indtil videre vi møder vi jo nærmest kun bots, sagt det. Det er for sygt til mig, altså. Det er for sygt til mig, det der. What the heck, man. Nå, 6 kills indtil videre. Men jeg kan godt forestille mig det, fordi det er lige efter, altså updaten er lige kommet, og folk er ligesom ikke kommet hjem fra skole og så videre. Jeg glæder mig til, at jeg får min nye mus i morgen. Jeg kommer til at lave en ny YouTube, eller lave en YouTube-video med musen, så glæder jeg til det. Jeg glæder mig til at prøve den her mus, fordi at den her mus er godt nok begyndt at hoppe fra en gang imellem, fordi det er noget med kablet, det ikke er så godt, så jeg ved ikke helt præcist, hvad det er. Okay. Han skyder så, hvem skyder han efter? Who the hell was that, man? Altså, er det her det en bot? Er det en bot show, eller hvad sker der lige? What the heck? Altså, det, jeg ved ikke lige, hvad der sker med folk lige nu. Det er sygt nok alligevel. Boom. Bye-bye. Oh shit, der er eddermame mange folk rundt omkring. Lad os lige... Bare en længere ned også. Altså...
Er det, jeg tror ærligt talt, det er en ren botshow. Hvordan? Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Altså, i hvert fald 8-9 stykker af dem, vi har mødt, har været bots. Hvad sker der for det her? Nå, men det er jo fandme content. En masse kills til mig. Easy peasy, det klager jeg ikke over. Men jeg ved ikke lige hvad. Nogle gange, ikke så? Jeg ved ikke, hvad de bots laver der. Jeg savner lidt rotation. Man mangler lidt det der med at rotere sådan hurtigt. Jeg ved godt, der er både og så videre, men jeg savner lidt et launchpad. Oh, der var en der. Ja, det er også en bot, er det ikke? Nej, nej, nej. Okay, P90, okay. Jamen, det er åbenbart kun bots lige nu. Vi har en her. Lad os bare komme ind mod zonen, du. Jeg ved heller ikke, hvad han lavede. Jeg tror ærligt talt, det er en ren bot, så det virker det bare. Det virker det virkelig til det der. Rip den her bro lige om lidt. Okay, jeg tror faktisk, jeg godt kunne smage. Åh, oh. Ej, jeg så. Jeg ved heller ikke lige, hvad fanden, altså. Ej, okay. Come on, man. What are you doing, Maxa? Jeg tror ærligt talt, jeg har havnet i en bot-server, fordi ja, det virker ikke til at være players, det der. De edder mage med ringe. Men jeg tror, det er godt nok, fordi at det går da heller ikke særlig godt for mig lige nu. Jeg mister da også nogle af mine sniperskud, kan man sige. Sådan der. Ej, men 19 kills, det eddermame. Han havde skar ham der. Det eddermame for sygt til mig, det her. Jeg har lært. Ej, hvad laver ham der? Kukuk, altså. Easy. Det er lige ved at. Jeg tror faktisk, det ville være sjovt for Michelle, for min kæreste, at sidde og spille, fordi hun er jo ligesom døjet med, at hun havde det svært ved at spille Fortnite. Så skal hun nærmest bare spille mod bots, så kunne det faktisk godt fungerer for hende. Så kunne det faktisk godt være sjovt for hende, fordi så kunne hun faktisk dræbe folk i det mindste. Det tænker jeg faktisk. Det er lige ved, at det. Det er lige ved. Michelle vs. bots. Altså prøv lige at overveje det. Kunne det ikke være content? Smid lige en kommentar nedenunder. Det kunne faktisk være sygt nok. Det kunne faktisk være sjovt for hende. Så kunne hun ligesom følge med på en måde. Så er det bare, hvor resterende er. Vi er 20. Eller der er 8 tilbage, og jeg har 20 kills. Åh, der var en kiste. Nemt. Oh, der er nogen heroppe. What the hell are they doing? Vi er heller ikke op mod sub, eller det er ikke. Okay, Ultra Morm 83. What a name. Nå, level 34 og sådan noget der. Let's go, boys. Let's go. Easy. Easy cut, car. Så er det bare om, hvor den sidste han er. Jeg har faktisk kill-rekord lige nu. Min kill-rekord. Oh, hvad laver han? What the heck? Hallo? Jeg har 22 kills af min kill-rekord. Min kill-rekord, den er, hvad hedder det? Er den ikke 21, det er jeg ret sikker på.
Ej, det var også en bot. Ej. Nå, G to the G, boys. G to the G. Hvis I vil se flere af de her slags videoer, bare hvor jeg filmer og stream, så smid et like på den her video, smid en kommentar nedenunder. Hvis du er ny på kanalen, husk at trykke på subscribe, tryk på klokken osv. Og så ses vi i min næste video. Peace out, boys and girls. Okay. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang. Er vi enige eller hvad?